Kære landsmøde, kære Venstremedlemmer. Sidste lørdag kl. 17.34 fik jeg en besked fra min ukrainske kollega, forsvarsminister Denis Shmyhal. Han skrev, at Ukraine vil gøre alt for at hjælpe Danmark med at bekæmpe de fjendtlige droner. Den besked kom fra en mand, der er i krig. Fra et land, der er i krig. Og det berører mig dybt, at Ukraine i en så svær situation har overskud til at række ud og hjælpe os. Af hjertet tak til Ukraine. Og af hjertet tak for, at vi kan være sammen her i dag, fordi I stiller op og engagerer jer. Det er det engagement, der er fundamentet for vores parti, for vores demokrati, og for de værdier, vi tror og kæmper for i Venstre. Tak for det. Og Venstres gejst, den minder mig også om modstandsmanden og digterpræsten Kaj Munks sang fra 1943, Den blå anemone. Sangen om den lille blå blomst, der trods alverdens modgang blomster ukueligt, uanset hvilken jord den står i. Den symboliserer modstandskraften og troen på en fremtid i frihed og fællesskab. Den gejst har vi brug for. For vi står lige nu midt i den alvorligste sikkerhedspolitiske situation siden 2. verdenskrig. Og situationen, den udfordrer vores tryghed. Vi oplever droner, der flyver over Danmark. Det er selvfølgelig helt uacceptabelt. Og vi er under et såkaldt hybridangreb. Det begyndte for 12 dage siden. Fremmede droner fløj ind over flere militære anlæg og flere lufthavne. Og ja, Københavns Lufthavn var lukket i 4 timer. Vi er langt fra det eneste land, som har været udsat for fremmede droner i luftrummet. Tyskland, hvor München Lufthavn var lukket forleden. Norge var også ramt af droner. Og der er sket rigtig meget i Polen, Estland, Litauen og Rumænien. Og så selvfølgelig også i Ukraine. Og derfor er jeg heller ikke i tvivl om, at dronerne over Danmark var en fjendtlig handling. Vi er ikke i en konventionel krig, men Forsvarets Efterretningstjeneste vurderede så sent som i går, at Rusland i øjeblikket fører en hybridkrig mod NATO og mod Vesten. Og det er meget sandsynligt, at den hybride trussel fra Rusland mod NATO vil stige i de kommende år. Det stiller selvsagt store krav til Danmarks forsvar, sikkerhed, beredskab og teknologi. For jeg må også sige, at der er ikke nogen simpel løsning på de hybride trusler. Droneteknologien, den er højpotent. En drone, den kan være forældet efter bare 8 uger. Så er der en nyere model. Og det er det, som vi nu kæmper imod. Og vi må også være ærlige at sige, at uanset hvad vi gør og hvor meget vi gør, så står vi over for det, jeg vil kalde en ny normal. Og hybridangreb er desværre kommet for at blive, både i Danmark og også hos vores allierede. Men jeg vil gerne i dag forsikre jer om, at vi er mange i det danske forsvar, beredskab og politi, der bruger stort set alle vores vågne timer på at gøre Danmark sikrere og mere robust over for fjenden. Og ja, der bliver begået fejl. Og vi skal også blive bedre til at opdage og bekæmpe dronerne. Men samtidig, så må vi ikke glemme hovedopgaven, nemlig at genopbygge hele det danske forsvar. Det er jo også derfor, vi har blandt andet indført en ny længere værnepligt for både kvinder og mænd. Og senest har vi jo investeret 58 milliarder kroner i et nyt jordbaseret luftforsvarssystem. Jeg indrømmer, vi er ikke i mål. Men jeg kan love jer, at vi bliver stærkere dag for dag, fordi vi opruster dag for dag.
Og jeg vil også gerne sende en særlig hilsen til alle i det danske forsvar. I gør en kæmpe indsats for at få genoprettet det bolværk, der skal sikre vores tryghed. Og sammen, der bliver vi ved, også selvom det er svært. For ligesom den blå anemone, der rejser sig med større vejr på ny i alverdens modgang, vi er i en situation, hvor vi skal gøre, hvad vi kan. Og derfor vil jeg også sige, vil alle jer, der har gjort tjeneste eller gør tjeneste i dansk forsvar, dansk politi eller dansk beredskab, vil ikke rejse jer op, så vi kan sige tak for alt det, I gør for os alle sammen. Venstre har altid arbejdet for at skabe sikkerhed derude, uden for landets grænser, i Europa og i verden. Og Venstre har også altid arbejdet for at skabe tryghed herhjemme, i de danske hjem, hos de danske familier. Det er ikke nyt for os i Venstre, og det er ikke nyt for mig som jeres formand. Vi og jeg står på skuldrene af store statsmænd i Venstres og også i Danmarks historie. Hartling, Uffe og Fogh, de vidste det. At sikkerheden derude og trygheden herhjemme er to bærende grundpiller i den bro, der leder frem til fremtid i frihed og fællesskab. I mit landsmødetale for et år siden sagde jeg, at vi i Danmark skulle bruge ekstra 300 milliarder kroner på at opruste Danmarks forsvar og sikkerhed. Og det har vi nu besluttet i regeringen, og vi har også aftalt med de andre lande i NATO-alliancen, at vi senest i 2035 skal bruge 3,5% af BNP på forsvar og sikkerhed. Står det til mig, står det til Venstre, så er det senest i 2030, at vi skal bruge 3,5% af BNP på dansk forsvar. Vi er i gang med en historisk stor oprustning af Danmarks forsvar efter mange års nedprioritering. Og jeg er heller ikke i tvivl om, at en regering hen over midten har været med til, at vi langt hurtigere har kunnet sadle om og begynde opbygning af både forsvarskraft og ikke mindst kampkraft. Så tak til Mette og tak til Lars for regeringssamarbejdet. Men også en tak til Folketingets partier for den brede opbakning til oprustningen af Danmarks forsvar. Det ved jeg, hvor vigtigt det er, at vi står sammen om. For Venstre er danskernes sikkerhed den absolut væsentligste prioritet. Derfor er jeg også umådeligt stolt over, at den danske befolkning nu igennem 4 år har bakket fuldtonet op om Danmarks massive støtte til Ukraine. Stolt over, at vi i Danmark forstår, at de i Ukraine også kæmper vores krig. Lige nu, i de her timer, der er der ukrainere, der dør på slagmarken. Jeg deltog selv i Ukraines uafhængighedsdag i Kiev søndag den 24. august og overværede Zelensky, præsidenten, sige tak og give medaljer til de døde soldaters familier. Mødre og koner krammede deres præsident og kæmpede med gråden. Det gjorde jeg også selv, for Ukraines frihedskamp er også Danmarks frihedskamp. Danmark er et af de lande i verden, der bidrager allermest med hjælp og støtte til Ukraine. Vi var de første til at donere 19 F-16 kampfly, og det er vel også meget sigende, at den mest effektive model til at støtte Ukraines kamp mod Putin i dag kaldes den danske model.
En model, der blev opfundet en sen aften på Hyatt Hotellet i marts måned i 2024 mellem den daværende forsvarsminister Umerov og mig selv. Og en model, som er så simpel, at man får ondt i hovedet af, at der ikke er flere, der bruger den. Det er en model, hvor vi med penge fra Danmark, EU og en lang række andre lande nu er med til at indkøbe våben i den hastigt voksende ukrainske forsvarsindustri. Det har gjort en forskel, både i forhold til hastighed og i forhold til volumen. Og på samme måde går vi nu videre med det, vi så meget moderne kalder den danske model 2.0. Sådan er det i Forsvarsministeriet, vi er ikke så dygtige til at finde på fancy ord. Men 2.0 er også meget banal, og det er også det, som Ukraine ønsker. Det er nemlig, at ukrainske forsvarsvirksomheder kan få en mulighed for at etablere produktion uden for Ukraine, og dermed uden en daglig frygt for at blive bombet. Det er til gavn for Ukraine, men det er også til stor gavn for Danmark. For vi kan i sandhed lære meget af de ukrainske forsvarsvirksomheder. Ukraines kamp for sikkerhed er vores kamp for tryghed. Det må vi aldrig glemme. Poul, Uffe og Anders var jo som bekendt ikke bare udenrigspolitiske fyrtårn derude i verden. De sikrede på hver deres måde også trygheden herhjemme. De forstod, at trygheden herhjemme også handler om, at vi har et velfungerende velfærdssamfund, med andre ord en velfærd, der virker. For Venstre er et parti, der kærer sig om vores kernevelfærd. Venstre er et liberalt velfærdsparti. Vi går ikke op i, om det er det offentlige eller det private, som står for velfærd. Men vi går derimod op i at sikre danskerne høj kvalitet, gode valgmuligheder og ikke mindst plads til forskellighed. Vi er ikke imod det offentlige, men vi ser heller ikke det private som fjenden. Tværtimod. Der er masser af gode tilbud i det offentlige og i det private. Vi tror på, at god velfærd opstår med en sund konkurrence og samspil mellem det offentlige og det private. Og det er vel også derfor, at Anders, som er her i salen i dag som statsminister, indførte det udvidede frie sygehusvalg og den behandlingsgaranti, der stadig står som kronjuvelen i det danske sundhedsvæsen. Det er liberal velfærd. Det er også liberal velfærd, når vi har sikret, at ældre selv kan vælge, hvem der skal stå for deres genoptræning eller deres rehabilitering. Det er liberal velfærd, når Venstre har sikret, at vores børn og unge stadig kan komme på efterskole i 10. klasse. Det er liberal velfærd, at vi nu ligestiller private pasningsordninger med offentlige dagtilbud. Det er alt sammen noget, der vil give alle danskere flere valgmuligheder, så vi i endnu højere grad kan vælge det tilbud, som passer bedst til os selv. Det er liberal velfærd. Og jeg vil også gerne understrege, at vi kommer til at investere mere i vores velfærd og i danskernes tryghed i de kommende år. For jeg køber ikke den tåbelige politiske præmis om, at det er enten skattelettelser eller velfærd. Det har altid været en falsk præmis. Fordi det er nemlig både og Venstre har altid bevist, at vi heldigvis kan begge dele. Balancen er vigtig for os. Og derfor er jeg også uenig med de partier, der siger, at hele vores økonomiske råderum skal gå til skattelettelser. For derved kommer man jo til at afskære sig muligheden for at kunne investere i vores politibetjente, i vores sundhedsvæsen, i vores grønne omstilling og i den klimasikring, der er også nødvendig for at beskytte os mod de vandmasser, der meget apropos i dag stadig oftere vil ramme os. I Venstre mener vi,
at alle fortjener at kunne beholde langt flere af deres egen penge, men jeg kommer ikke til at stå i spidsen for et borgerligt liberalt projekt, hvor der ikke også er plads til at investere i danskernes velfærd og danskernes tryghed. Det kan jeg love. Noget andet, som er helt fundamentalt i vores velfærdssamfund, det er, at vi har et godt og trygt pensionssystem. Og jeg har lagt mærke til, at det er der mange, der har holdninger til. Jo ikke mindst i regeringen. Ja, det er jysk humor, her må man godt grine, fordi regeringen er ikke helt om det der. Men dansk økonomi har også fået et stærkt løft. Vores økonomi er i dag bedre og mere stærk, end den var, da vi sidste år var samlet i Herning. En af årsagerne til det er jo, at der er rekordmange af vores seniorer, der nu bliver og bidrager på arbejdsmarkedet. I er i sandhed det grå guld. Tak for det. Og selvom vi det seneste års tid har talt en del om pensionsalderen, så er det ikke min forventning, at vi i regeringen bliver enige om en ny aftale om danskernes pensionsalder inden folketingsvalget. Det har jeg en fornemmelse for i min mave, at det tror jeg ikke vil lykkes med. Men jeg tror så, at det kommer til at fylde en del i den folketingsvalgkamp, som vi står overfor. Og derfor er det også, synes jeg, helt på sin plads at sige lidt om det tema her i dag. Står det til venstre, så skal vi efter folketingsvalget lave et nyt, stort forlig om danskernes pensionsalder. Der skal gerne være en bred politisk aftale om det, der skaber ro om danskernes pension de næste mange, mange år. Det afgørende for Venstre, det er, at det kommende forlig skal være økonomisk ansvarligt. Ikke kun for min generation, men også for de kommende generationer i Danmark. Vi er enige i de grundlæggende principper i velfærdsaftalen. De har sikret en kernesund dansk økonomi. Og i Venstre, der ønsker vi at gøre det endnu mere attraktivt for vores seniorer at blive længere tid på arbejdsmarkedet. Derfor foreslår vi også at lette skatten for danskere tæt på pensionsalderen. Helt konkret vil Venstre give seniorpræmie 3 år før pensionsalderen, så det endnu bedre kan betale sig at gøre en indsats for Danmark. Og jeg er også villig til at se på yderligere politiske initiativer, der kan gøre det mere attraktivt at blive længere på arbejdsmarkedet efter pensionsalderen. Samtidig så ønsker vi også at sikre en større fleksibilitet gennem hele arbejdslivet. Og vi vil også passe godt på de seniorer, der ikke længere kan arbejde. For vi er utrolig glade for alle de seniorer, der vælger at tage en ekstra tørn. Men der er også mange danskere, hvor enten fysisk eller psykiske skavanker gør, at arbejdslivet er umuligt. Og som derfor også har brug for at trække sig tilbage inden folkepensionsalderen. Efter min opfattelse skal et velfærdssamfund måles på, hvordan vi tager hånd om de mennesker, der har knoklet og bidraget til fællesskabet, og som ikke længere kan arbejde. Uanset om det er håndværkeren, sygeplejersken eller kontorassistenten. Det skylder vi dem. Og til jer vil jeg sige, Venstre vil bevare seniorpensionen. Jeg forstår udmærket, hvorfor den ordning er blevet så populær. For jeg ved, hvor meget tryghed seniorpensionen giver for de mennesker, der er nedslidte og deres familie. Og det gør jeg faktisk, fordi det var mig selv som beskæftigelsesminister, der skabte seniorpensionen i 2019. Og mens Socialdemokratiet kæmper for Arnepensionen, som få bruger, så vil Venstre forsvare seniorpensionen, der rent faktisk hjælper de nedslidte. Vi skylder derfor Søren at tage vare på de danskere, der i årtier har knoklet for Danmark, men som desværre ikke længere kan arbejde.
Det er efter min opfattelse det ansvarlige at gøre, og det kommer Venstre til at kæmpe for. Vi skal have ro og tryghed om danskernes pension. Når dansk økonomi i dag er kernesund, så skyldes det selvfølgelig også vores virksomheder. Det er på grund af jer virksomheder, store som små, at vi kan styrke velfærden, sænke skatten og sløjfe afgifter. Derfor vil jeg også gerne sige helt klart i dag til jer, Venstre er partiet, der kæmper for de danske virksomheder. For det er jer virksomheder, der får hjulene til at løbe rundt i Danmark. Siden årtusindskiftet har Venstre været det parti, der suverænt har øget arbejdsudbuddet mest. Det har vi gjort for at få flest mulige danskere til at få et arbejde at stå op til, men jo ikke mindst også for, at vores virksomheder kan få de nødvendige medarbejdere. Det er vores virksomheder, store som små, og jeres medarbejdere, der gør, at vi i dag har verdens bedste land. For selvom vi har nogle meget store virksomheder i Danmark, som vi måske næsten hører om hver dag, så er Danmark jo også skabt af vores små og mellemstore virksomheder. Det er den lokale tømmermester, der reparerer dit skur, den lokale frisør, der gør dig klar til brylluppet, eller den lille revisor, der hjælper med at udfærdige ordensregnskabet. De unge iværksættere, der går planken ud, satser og skaber noget nyt. De unge iværksættere, der udvikler nye løsninger, der skal give os en grønnere fremtid. Og derfor skal vi også gøre det lettere at drive virksomhed i Danmark. Danske virksomheder beskattes for hårdt. Det er en klods om benet. Det skaber ulige konkurrence med udlandet, og det svækker vores virksomheder, at de skal aflevere knap en fjerdedel af overskuddet til statskassen. For det er penge, der kunne være gået til at udvikle nye produkter, ansætte nye medarbejdere og udvide forretning. Og det er også derfor, at Venstre i dag siger, at vi vil sænke selskabsskatten. Konkret ønsker vi at sænke satsen for alle virksomheder fra de nuværende 22% til 20%. For nogen der kan det måske lyde lidt, men det vil være en kæmpestor saltvandsindsprøjtning til vores danske virksomheder, som på alle måder fortjener det. Men en ting er at tale om skat og sænke skatten. Der er også noget andet, som jeg gerne i dag vil sige et par ord om. Og det er, at vi ikke har gjort nok for at bekæmpe bøvl, byrder og bureaukrati. Det vil jeg gerne være den første til at indrømme. Og her må vi sige, at SVM-regeringen har svigtet. Her skal vi turde tage endnu hårdere fat, for det kan altså lade sig gøre. Det beviste vi også, da VLAK-regeringen havde ansvaret, hvor jeg selv stod i spidsen for at gennemføre en mere fair og fornuftig implementering af nye regler fra EU. I den periode fjernede vi administrative byrder hos erhvervslivet for et milliardbeløb. Den vej skal vi nedad igen, for det fortjener dansk erhvervsliv. Vi skal da eksempelvis fjerne alle de fjollede punktafgifter på dagligvarer, der gør dagligvarerne dyrere, og som gør det endnu mere bøvlet at drive virksomhed. Står det til Venstre, så skal vores mål være, at vi reducerer de administrative byrder på virksomhederne med 25%. Det er ambitiøst, men det skylder vi vores danske virksomheder. Hvis I om lidt, når der er kaffepause, kigger jeg omkring, så står det alle steder. Venstre gør det billigere at være dansker. Vi har i regeringen
gennemført en skattereform, som giver danskerne de største personskattelettelser i 10 år. Vi halverer topskatten for 280.000 danskere og sænker skatten for i alt 3 millioner danskere. Det betyder, at vi giver 10 milliarder kroner tilbage til danskerne. Og apropos ting, som gør det billigere at være dansker, så vil det være sådan, at en typisk familie med ejerbolig vil næste år have mere end 15.000 kroner ekstra til sig selv. 15.000 kroner, det er altså mange penge. Og det har vi gjort ved blandt andet at indføre, og det var jo lidt svært, fordi vi måtte jo faktisk genindføre håndværkerfradraget. Der var jo en lille periode, hvor det var gået væk. Fjerne modregning i folkepensionen. Afskaffe arbejdsmarkedsbidraget for unge under 18. Og gennemføre de største afgiftslettelser på dagligvarer i mere end 10 år. Men vi har ikke tænkt os at stå stop. Og derfor går Venstre også til valg på at lave en ny skattereform. Her synes jeg, det vil være oplagt, at vi får set på at sænke momsen på fødevarer, så vi ikke får et chok. Så vi ikke får et chok hver gang vi ser kassebonen i supermarkedet. Kan vi finde den rigtige model, som gør det billigere at handle ind, og som er let at administrere for virksomhederne, så synes jeg, at vi skal sænke momsen på fødevarer i en ny skattereform. Når dansk økonomi er så sund og robust, som den er i de her år, så fortjener danskerne at kunne beholde flere af deres egne penge. Det er sund fornuft. Og så har jeg også lige, inden jeg runder af, en sidste form for tryghed herhjemme, som jeg gerne vil vende med jer. Det er det, man kalder trygheden i vores parti. Der synes jeg, det er vigtigt at igen understrege, at vi nu tager fat på den idépolitiske diskussion, som jo har levet i Venstre, men det er jo mange år siden, at vi skal til at diskutere et nyt principprogram. Faktisk skal vi helt tilbage til 2006, hvor jeg selv havde fornøjelsen af på det tidspunkt at være med til at lave principprogrammet, og hvor jeg var politisk ordfører. Vi skal diskutere vores nye principprogram, Fremtid i frihed og fællesskab. Den aftale mellem os alle, som skal gøre os trygge i at vide, hvor vi har Venstre i årene, der kommer. Processen med at udarbejde principprogrammet, den har styrket båndene i vores bagland. Der har været holdt 47 møder over hele landet, og der er kommet mere end 1.500 forslag til det nye principprogram. En fantastisk proces, og jeg glæder mig rigtig meget til at diskutere det udkast, der er med jer i morgen. Og det, der er vigtigt i det nye principprogram, det er, at der bliver slået meget, meget klart fast, at Venstre er et parti, der sætter borgeren før systemet. Og gør det klart, at vi i Venstre mener, at den enkelte er bedst til at bestemme over sit eget liv. Hvad man ytrer, tænker og tror, det ved man bedst selv. Det er jeg stolt af. Samtidig er det også et principprogram, der står fast, at vi i Venstre byder udlændinge velkommen, hvis de kommer hertil for at bidrage positivt og også tilpasser sig danske værdier. Vi er helt afhængige af international arbejdskraft, og det er også med til at gøre os rigere, skaber vækst og velstand. Men kommer man derimod til Danmark for at sende narko fra en sænket BMW, eller blot for at sidde i en slidt lædersofa og se Al Jazeera hele dagen, mens man venter på den måned i kontanthjælp, ja, så skal man finde et andet sted at bo.
Vi fører i forvejen en stram udlændingepolitik i Danmark, men vi gør det nu helt klart. Det rødbedefarvede pas er en gave, som man skal gøre sig fortjent til. Man skal tage Danmark til sig, hvis man vil kalde sig dansker. Folk, der kommer til Danmark, skal tilpasse sig Danmark, ikke omvendt. Vi vil ikke tildele statsborgerskaber til folk, som ikke deler vores værdier. Og lad mig også her sige en stor tak til Mads Dudal, som jo har stået i spidsen for processen med det nye principprogram. Og jo ikke mindst også tak til alle de medlemmer, der har været af redaktionsudvalget, som har været med til at lave et fremragende arbejde, deltaget i møder, og jo ikke mindst også faciliteret processen med et nyt principprogram. Jeg synes godt lige, vi kan give dem en hånd i anerkendelse af det arbejde. Kære landsmøde, jeg har nu været formand for Venstre i 2 år. Og som jeg sagde i forbindelse med mit genvalg, så har det været et kæmpe privilegie. Og jeg er taknemmelig for den opbakning, jeg møder. Jeg tror ikke helt, jeg for 2 år siden forstod opgavens omfang. Men sådan er det. Fordi for mig, der handler Venstre ikke om én person. For mig, der handler Venstre om det fællesskab, vi har sammen. Om det hold, vi er. Fra det yngste medlem af VU til den ældste Venstre-veteran. Det er kraften i vores parti. Den kraft har vi som Danmarks ældste parti haft i over 150 år. Og ligesom Kaj Munks Blå Anemone er den kraft ukuelig og sikker. Og når jeg til tider synes, det hele er lidt svært, og det skal jeg da ikke udelukke, det sker engang imellem, så luner det at vide, at I er der. At I har min ryg. Og derfor vil jeg også gerne i dag kvittere for det samarbejde, jeg har med Venstres næstformand, min politiske makker, Stephanie Lose. Stephanie og jeg bliver kaldt mange ting, som vi ikke bemærker. Kedelige og nogen, der ikke rigtig er sjove at være sammen med. Alt det ved folk, der kender os jo, det er jo dybt forkert. Men når jeg sætter så stor pris på samarbejdet med dig, Stephanie, det er både fordi, at vi kan diskutere alle de svære ting, som vi skal løse på vores fortrolighed, og ikke mindst, at du giver mig mulighed for at være forsvarsminister i en svær tid. Jeg er aldrig et sekund i tvivl om, at når Stephanie sidder i svære politiske forhandlinger, så finder hun løsninger. Tak for det, Stephanie. Det er værdsat. Jeg er også meget fortrøstningsfuld i forhold til det kommende kommunale regionsvalg, som mange af jer her i salen jo stiller op til. Vi har omkring 1600 kandidater til det kommende kommuneregionsvalg. Og når jeg kigger ud på jer, så bliver jeg både stolt og ikke mindst ydmyg. Stolt af jer og jeres kæmpe engagement for Venstre. Tænk, over 1600 ukuelige blå anemoner, der spirer og blomstrer, uanset om I står i fuldfed muld eller næringsfattig grus, i sol, regn eller blæst. Jeres kampgejst, det er en evig kilde til mit håb for en fremtid i frihed og fællesskab.
Og derfor vil jeg også gerne bede alle jer kandidater, borgmester, regionsformænd om at rejse jer op her i dag, så vi kan give jer en kæmpe stor klapsalve og give jer opbakning til den valgkamp, I skal igennem. Jeg glæder mig til at deltage i valgkampen, og jeg er også godt på vej rundt i hele Danmark, i det man vel kan kalde fuld pensum. Fordi her den anden dag var jeg i Struer hos Marianne Bredal for at blive eksamineret i den grønne trepart. Og tak for det, fordi jeg var lidt rusten på nogle af elementerne, men det var dejligt, Marianne, at du sørgede for, at jeg kom ind i de problemstillinger, der bliver diskuteret. Og senere der kørte jeg ned til Jens Ejner i Vejle, til et helt fantastisk kick-off-arrangement, hvor det ikke var nødvendigvis den grønne trepart, der fyldte, men hvor det var en politisk diskussion om nogle af de udfordringer, vi står overfor. Og jeg kan se, at vi er på vej frem. Venstre er på vej frem. Og når kommunal- og regionsvalget er afholdt, så fortsætter vi i det, man vel kan kalde strak galop. For så er der under et år til, at der skal være folketingsvalg. Det glæder mig til. Og jeg vil også gerne i dag benytte lejligheden til at kvittere for, at Liberal Alliance, Dansk Folkeparti, Det Konservative Folkeparti og Danmarksdemokraterne har fremlagt 50 fælles forslag. Der er mange gode og konstruktive forslag. Det tegner godt for det blå Danmarks fremtid. Jeg har nu her i dag fremlagt nogle af de politiske prioriteter, som vi har i Venstre. Og der er flere, hvor de kommer fra. De vil blive præsenteret løbende fra nu af frem mod det kommende folketingsvalg. Jeg ønsker et stærkt, trygt og sikkert Danmark med god velfærd. Og jeg ønsker et Danmark, hvor vi gør det billigere at være dansker og lettere at drive virksomhed. De partier, som vil være med til at arbejde for det, dem kan Venstre arbejde sammen med. Og så vil jeg gerne også slutte, hvor jeg startede. Vi står i en alvorlig situation for vores land. Putin og Rusland forsøger at true og skræmme os. Skræmme os til at tvivle på os selv, til at opgive støtten til Ukraine, til at opgive vores nødvendige oprustning af Danmark. Derfor kan der også opstå en debat, hvor nogle partier vil mene, at vi skal give mindre i støtte til Ukraine, og lade være med at hjælpe ukrainerne med at etablere våbenproduktion i Danmark, og i det hele taget være mere passive som land. Det vil være forkert, og det vil også være ualmindeligt kortsigtet. For jeg vil gerne sige, at så længe jeg er formand for vores parti, så kommer Venstre til at stå last og brast med vores venner i Ukraine. Sikkerheden derude og trygheden herhjemme er to bærende grundpiller i den bro, der leder frem til fremtid i frihed og fællesskab. Det er Venstres DNA. Det er en del af vores arv fra Poul Hartling, Uffe Ellemann og Anders Fogh. De gjorde alle en forskel både derude og herhjemme. De viste, at selv et lille land kan gøre en stor forskel internationalt. I dag gør vi det samme. Det skal vi være stolte af.
Vi skal ikke lade os intimidere af Putin. Vi skal i stedet rykke tættere sammen i Danmark, i Europa og i NATO. For når Putin ønsker at splitte os ad, så svarer vi igen med sammenhold. Fordi vi vil en fremtid i frihed og fællesskab. Tak for ordet, og fortsat godt landsmøde.